Velkommen tilbage til min kanal, og hjertelig velkommen til den her video. Nu er der så total reklame her. Nå, jeg har klokken er 20 minutter i to, og jeg starter den her vlog nu. Jeg synes ikke, der var nogen grund til sådan... Jo, jeg har lavet et morgenklip. Det var sådan set, hvad tid jeg stod op, men det var fordi, jeg tænkte, at jeg ville lave fra morgenstunden af. Men så tænkte jeg, ved I hvad... Jeg har egentlig bare siddet og set noget YouTube, og det gør jeg også lige nu. Og jeg tænker, at jeg vil lave nogle negle på et tidspunkt. Finde en vinder af giveawayen, og starte en ny giveaway, som slutter på lørdag, må det være. Den 24. december. Og så starter der jo en igen den til nytår, som så løber hele januar. Der finder jeg først... vinderen 1. februar. Ja. Og Tina, jeg beklager, at jeg ikke har fået din afsted endnu. Jeg tager den med på arbejde i morgen, og hvad hedder sådan noget, får den sendt, fordi det har du jo kunne følge med i her, og du er simpelthen også så dejlig at kommentere og sådan noget. Og jeg ønsker mig god bedring, men jeg løb jo ind i sygdom og arbejde. Så jeg tager den i hvert fald med på arbejde i morgen, fordi så kan jeg bare køre ned forbi Kvickly og få den sendt, og så kan jeg bare handle der. Det er lidt nemmere end at skulle i, det er lidt, eller det er lidt mere sådan på vejen hjem, end hvis jeg skal i Fytex, så det gør jeg bare, og der kan man også sende den ned. Og der er heller ikke altid så mange mennesker. Lige her i december har jeg prøvet sådan lidt at undgå Fytex, fordi det er jo også i Rødovre Centeret, og der er sindssygt mange mennesker, lige meget hvad tid og hvad dag det er på døgnet, så er der bare stjerne mange mennesker her i december. Så jeg prøvede lidt at undgå det, og når nu jeg kan få tingene i Kvickly også, så er det jo fint nok. Og i morgen skal jeg faktisk lave noget bestemt mad, tænker jeg. Hvor jeg er lidt i tvivl om de har ingredienserne i Føtex, men jeg ved, jeg har set ingredienserne i Kvickly, så derfor tænker jeg også, at det var lige to fluer med et smæk. Men jeg tænker bare, at jeg kunne følge lidt med i den her, hvad hedder sådan noget, 4. søndag i advent. Vi skal selvfølgelig også pakke julekalender op, og så skal jeg også have ryddet lidt op, fordi at, ja... Det har jeg forsømt lidt, mens jeg har været syg, men det kender folk jo godt, det der, men når man ikke har det godt, så får lejligheden lov til at sejle, og så rytter man op bagefter. Ja, og vi skal jo også tænde det sidste lys i adventskransen, og ja, så nu kan vi have fire lys til at stå derovre, og der kommer mere og mere LED-lys, og det er bare, det er dejligt, at vi kommer så tæt på juleaften, men alligevel er det også sørgeligt, fordi så er det snart forbi, ikke? Men jeg har jo også to efterjulekalendere i år. Jeg sad faktisk lige og talte. Den der er fra Sephora Collectives, som er sådan en sekskantet en. Der er der ikke nogen nummer 25 på. Der er der kun fra 26 og til 31. Men den blå, som er Sephora Favorites, der er der 7. Så der er fra den 25. til den 31. Jeg skulle lige overkende i det, så gik det lige galt i regnesystemet her. Jeg er ikke lige den bedste til matematik. Det er også sådan der, når jeg bliver spurgt for eksempel nede i børnehaven, nå, hvor mange børn er I så? Så er det sådan, altså, er I 10? Er I 8? Er I 5? Altså, når man skal sådan regne, hvor mange der er, så sådan, det ved jeg ikke, men jeg ved bare, hvem der er der. Altså, jeg er ikke så god til det der tælle-regne noget, hvor jeg sådan, jamen jeg ved, han er der, jeg ved, han er der, jeg ved, hun er der, og det der, ikke? Men når jeg så bliver spurgt sådan, og der kan jeg jo godt ind i mit hoved være sådan, okay, så er der så mange, men når jeg så bliver spurgt, så bliver jeg i tvivl, og så er det sådan, lad mig lige dyt, og så kører man, ikke? Det ved jeg ikke, om der er andre, der kender en, eller om det bare, det tænker jeg også, der er andre, der kender, men ja, sådan er det jo bare, Nå, nu er jeg lige hoppet herover. Jeg vil til at lave nogle negle, men inden da vil jeg bare lige sige til Trine. Du må meget gerne sende mig en mail, så sender jeg dig giveawayen fra sidste søndag. Det var den mail, du også sendte på sidst. Nede i beskrivelsesboksen 18, og jeg har faktisk...
skal lige se. Jeg har Tinas mail her, så hvis du sender mig en hurtigst muligt, så får jeg dem sendt afsted samtidig, nu når jeg alligevel er dernede. Ja, i Kvickly i morgen, som jeg jo lige lavede et langt klip om før. Det sidste klip, jeg har set. Der er lige noget ringlight på, fordi jeg tænker, det er meget godt, når jeg skal lave negle. Det er sort udenfor, og klokken er kun 4:30. Jeg tænker, at jeg lige vil åbne min julekalender måske, og I kan lige hurtigt få lov til at se, hold kæft mig. Jeg fik skubbet til den julekalender, I står på, og det er min UV-lampe. Jeg har lige lavet sådan et meget kreativt stativ, og så faldt de ned, fordi jeg fik skubbet til det. men jeg vil lige putte det over i den kasse, jeg har haft de andre giveaways i, bare lige sådan. Der er noget palmolive, jeg gør det bare lige lidt hurtigt. Noget Vita, et eller andet tagning produkt. Helt af, hvad så smart. Jeg tør den lige af bagefter, ikke? cozy, vitamin A, noget face mask. Tænk nu. Noget shaving gel. Noget mask, clay mask fra Muddy Mask. Rigtig godt mærke. Noget conditioner. Noget, hvad er det her? Metallic eyeshadow. Skal vi lige meget hurtigt tage den ud. Jeg swatcher den ikke selvfølgelig, men I kan bare lige se nogle lækre lyse lilla farver. Noget Australian Body Care Scalp Serum. Noget Kama Deluxe. Tror jeg, det hedder udtalt. Jeg håber, jeg udtaler det de rigtige. Taram Dimas. Det var der rigtig meget med i Ladyboxen. Noget body milk. Det var der rigtig meget med i Ladybox, vil jeg sige. Så det har jeg rigtig meget af. men jeg var ikke... Det var ikke et mærke for mig. Lad mig bare sige det sådan. Men derfor kan det godt være et mærke for andre. En lille shower gel for urtekram i lemon vanilla. Den svamp, jeg fik forleden dag, tænker jeg lige så godt, der er nogle andre, der kan få glæde af, fordi jeg ved, at jeg ikke kommer til at bruge den, når den er i den form og den hårdhed. En eyeshadow, det er jo sådan lidt mere en basefarve, så det ville jo være perfekt at få sådan et her sammen, tænkte jeg, med en basefarve, hvis nu man var lidt nybegynder inden for makeup, eller selvfølgelig hvis man ikke er nail berry, nejlagt i sådan en lys farve. Noget eye primer, det ville jo også være perfekt til den der øjenskygge. Noget Egyptian Magic Cream, som kan bruges til alt. Den kan bruges som dagcreme, som body cream, som hvis man er tør. Nu har jeg, nu er jeg rigtig glad for Deco Balls spot og lip balm. Sådan her, når jeg er forkølet, kan jeg godt finde på at smøre mig her og på læberne og sådan noget. Der er den også rigtig god til det. Jeg er bare glæder for den anden. Eugene Hyaluronic Serum-agtig noget. Noget MAC. Skin Lotion. Hvad hedder noget? Ansigtscreme. Noget Argan Oil til håret. Hårserum. Noget. Den her noget. Det der er altså gået af. Men det var fordi, at de har sat, Agent Health har sat sådan en freebie for you, sådan en gratis gave med, og så skulle jeg jo se, hvad det var, men så gik det altså i stykker, så det er ikke fordi, jeg har prøvet den, det er sådan noget lip balm-agtigt i vanilje, men jeg prøvede at tage det her af så gentle som muligt, men så gik det i stykker, så det håber jeg, man kan leve med. Så er der en sheet mask, som der har været med i de andre, der har jeg taget nogle af de sheet mask, jeg ikke ved, jeg ikke rigtig kommer til at bruge, fordi jeg er gladere for nogle andre mærker, og så nogle negle, som man selv, sådan nogle short nogen, hvor man selv kan putte neglelak på. Det har der jo faktisk været i de tre andre også. Ja, så den kan man vinde. Man har til juleaften, så slutter den konkurrence. Skal vi lige tage julekalenderne, mens I står der, og så kan jeg lave negle. Æren, rigtig god, det er den med lakridspulver på. Så er der en tromme, fordi det jo er advent, og så er den lidt større. Ej, den dufter godt. Ui, det er den 18. i dag. Raspberry og lune. Og hvis man har lyst til at læse, kan man lige pause og gøre det der. Nu kan man jo også zoome ind.
på videoerne på YouTube. Jeg synes, det blev lidt for langt, faktisk. Nu har jeg gjort det i snart, hvad var det, 15 dage, hvor jeg har læst. Og så her, mens jeg har været syg, så har jeg sparet min stemme lidt. Men jeg synes, det blev lidt langt, det der med at sidde og læse. Det er ikke alle, der er interesseret i det, så derfor så må I meget gerne skrive, om I vil have, at jeg læser det op, eller om det er bare fint, at det bliver sådan, og man så lige selv kan pause og sådan noget. Men det er noget raspberry, noget... Jeg kan måske bare læse, at det er en te, en grøn te med hyldebær, reps, solbær, himbær og jordbærstykker. Der kunne jeg bare læse det, ikke? Tænker jeg måske. Så I må godt skrive, hvad I helst vil, om I vil have den der lille historie, jeg læser den op, eller om I bare skal vise det, og så pause. Collectives. Et produkt, jeg ikke har prøvet fra Sephora før. Watermelon Hand Balm. Jeg elsker at prøve nye hand creams og hand balms. Altså, hand balm er jo lidt mere, i hvert fald hvis man tager... Okay, den her, den er faktisk ikke så tyk. Hvis man tager for eksempel The Body Shop, så er en hand balm hos dem jo sådan lidt tykkere og lidt mere nærende. Hvor at en hand cream hos dem er sådan en, man måske lige har i tasken, sådan lidt tyndere en. Ej, den her er også lidt sådan... Den er ikke tyk, den har sådan en lidt mellemkonsistens faktisk. Men det er også sådan en... Den her vil jeg ikke kunne have i tasken, det er den lidt for stor til. Så der bruger jeg de der The Body Shops små hand creams. Ej, den dufter vildt godt. Nu må vi se, hvordan den er. Den trænger sådan hurtigt ind, men alligevel kan man godt lige mærke. Nå, ja. favorites. Der er tre produkter med i dag. Nå, det er rigtig fjerde søndag i advent. Ej, hvor lækkert. Hvor lækkert. Elsker, når de... Og i hvert fald, hvis de matcher dem. Nå. Skal vi se, hvad der er her. Der er nogle Patchologic Eye Gels. Og fra samme mærke, Night Eye Gels. Så jeg tror også, nogle her bruger man om aften, og dem her bruger man måske om morgenen. Ja, det er... man putter patchene på i 5 minutter eller længere. Dissolve after use and massage. Ja, det er nogle eye patches. Fedt, der er en til morgen og aften. Så er der Innisfree Pure Clearing Clay Mask. Og en lille maske med. Ej, hvor lækkert, at jeg har fået så mange produkter med. I forkælder mig, Sephora. Nå, The Body Shop. Hvis man har lyst til at læse, så kan man også gøre det der. Det er en lille rejsestørrelse. Jeg vil ikke kalde det her en prøvestørrelse. Jeg vil kalde det her en rejsestørrelse. Fordi man nemlig kan købe dem her inde hos Sephora som rejsestørrelse. Det er en Mango Rich and Smooth Exfoliering. Er det sådan? Ja. Det er en, hvad hedder den? Ej, nu har jeg både en shower gel, en body scrub og en creme. Så kan jeg jo bruge det hele sammen. Ej, hvor fedt. Fedt. Og vi ved nok alle sammen godt, hvad det er i dag. Det er nok et, må jeg gætte, et lys for 4. søndag advent. så har man haft mange år i træk, ikke? Men jeg er stadig lige glad for dem. Private Collection og Precious Amber. Det her, det er også en god en. Den kan jeg også godt lide. Den er meget sådan intens, altså sådan meget damet, vil jeg sige i hvert fald. Sådan hvis man kunne sammenligne det med noget parfume, så ville det være sådan en rigtig kraftig dameparfume, hvor man tænker, nej, der kom hun ind ad døren-agtigt. Den er så god, den her. Nå, nu tænker jeg, at den her video nok bliver lidt lang i dag, men det er fair nok. Jeg skulle lige have afsluttet nogle ting, og så har der været lidt kortere videoer. Men jeg vil simpelthen sætte mig og lave nogle negle, inden det bliver alt for sent. Så er negleklinikken åben.
sådan fået lavet selve neglene, og de er blevet meget bedre den her gang, både i længde og i geléen og sådan noget. Så nu vil jeg til at lave noget design. Men jeg vil rigtig gerne lige afslutte den her video, så det er gjort. Jeg håber, I kunne lide den her video. Hvis I kunne, må I meget gerne huske at give en like og abonnere og kommentere. Husk giveawayen, der slutter. Nej, der er startet i dag, og som slutter den 24. december. Og hvis I kunne tænke jer at følge med i livet bag kameraet, så vil mine sociale medier, som altid, være skrevet ned på beskrivelsesboksen, og ellers vil jeg have dejligt til at ses igen.